Jeg har om iltoptagelse under submaximal arbejde, og den, til det forsøg har vi så brugt nogle materialer, som der har været en ergometercykel. Den kan indstilles til kilopond, og de kilopond de skal indstilles efter personens vægt og højde. Testpersonen har også et pulsbælte på, hvor man kan se på pulsuret, hvad personens puls er, og pulsuret det skal sidde lige nede under ens brystkasse. Så er der også en metronom, vi har sat på vores computer, som der slår en takt hver sekund, så testpersonen cykler en omdrejning per sekund. Og det vi ville opnå med forsøget, det var at få en eller to steady states ud, hvor vi kan prøve at aflæse personens kondital. Her er der noget teori om aerob og anaerob forbrænding. Og på billedet, det viser en muskelcelle, leveren, en muskelcelle, leveren og tarmen, og lungerne selvfølgelig også. Og de to energiomsætninger, det er aerob og anaerob. Anaerob det er den der kræver ilt, eller aerob det er den der kræver ilt, og anaerob er den der ikke kræver ilt. I den aerobe forbrænding bliver glukosemolekylet sat sammen med ilt. Glukosemolekylet er fra leveren, eller det kan også være fra glykogenlageret, som er i musklen. Ud fra den sammensætning får vi 30 ATP-molekyler. Det foregår inde i mitokondrierne, og det vi får ud er så også nogle affaldsstoffer, som kuldioxid og vand, og det kan så blive vand, det kan vi enten svede ud eller via urin, og kuldioxiden den kommer tilbage til lungerne, så vi kan ånde det ud igen. Den anaerobe, det er så den uden ilt, den foregår ud i cytoplasma. Den form for energiomsætning er meget hurtigere og kortvarig i forhold til den aerobe energiomsætning. I den får vi så til gengæld kun 2 ATP-molekyler, og så får vi også mælkesyre, men den går meget hurtigere end aerob. Men mælkesyren den kan så også føres tilbage til leveren her, og så kan vi så genbruge mælkesyren til glukose. Så har vi noget om hjertet her, og det er et hjerte, og det er jo også en muskel, og det er så et hjerte, vi kan træne, og med et større hjerte, der kan man pumpe mere blod ud på mindre tid og færre slag. Hjertet er opdelt i to, og der er en venstre side, det er den her, den røde side, og den højre side, det er den her. I den venstre del af hjertet er der, hvor vi får ilt ind. Det er så fra lungerne via lungevenerne. Ja. Og så bliver så bliver blodet iltet, og det kommer ud i kroppen ved hjælp af aortabuen, som der går her. Og det kommer ud til kroppen og benene og til hovedet og venstre og højre arm og så videre. Ja. I højre side, det er der hvor blodet kommer tilbage fra kroppen, hvor der er kuldioxid i, og det er så der hvor vi udånder det igen fra lungerne. Ja.
Her har vi noget om teori og puls. Og på det her skema, der ser vi, at det er 2 testpersoner, og den stiplede, det er den trænede person, og den ikke stiplede, det er den utrænede person. Her har vi pulsfrekvens. Der kan vi se, at den trænede, han bruger færre slag i minuttet for at pumpe det samme blod ud, som den utrænede rundt i kroppen. Altså det vil sige, at det ligger lavere nede end den utrænede, og han bruger færre slag på at pumpe lige så meget blod ud, som den utrænede. Slagvolumen, det er hvor mange milliliter blod man pumper rundt per slag. Og der kan man så se hos den trænede, at det ligger højere end den utrænede. Ja. Det her, det er så teori om det forsøg, vi har lavet. Og det er et skema, der viser iltoptagelsen i minutter og ens puls i hvile, løb og restitution. Vi kan se, at hvilepulsen den starter på 70, og når man så begynder at arbejde, kan man se, at det bliver utilstrækkelig iltoptagelse, og man begynder at bruge ATP og kreatinfosfat, og man har lidt glukose, som også er med til at hjælpe, og myoglobin, og det er så både aerob og anaerob forbrænding. Derefter når vi steady state, og det er hvor personen har nok ilt til at kunne lave aerob forbrænding næsten uden anaerob. Det her. Så efter steady state begynder vi at restituere, og pulsen falder ret hurtigt. Men pulsen den bliver ikke hvilepulsen, som den var før, som der var 70. Den ligger stadigvæk omkring 80, hvis man kan sige det. Og det er i restitutionen, hvor vi betaler vores iltgæld tilbage. Det er det, hvad kan man kalde det, lyseblå. Og der kan gå lang tid, før vi kan genoprette vores hvilepuls, som ligger på 70 her. I restitutionen, det er der, hvor vi genopbygger ATP, og vi får ilt ud til alle cellerne. Ja. Det her, det er et skema af vores resultat, og der kan vi se, at hvilepulsen cirka er på, ja, vi kan måske godt blive enige om, at den er på 79 eller sådan noget. Og så når vi steady state efter cirka 5 minutter, som der også ligger okay steady. Og efter 10 minutters cykling stopper personen med at cykle, og så begynder man at restituere, og den begynder at gå ned her. Og der kan vi så se, at det minder meget om det skema, vi havde før, hvor vi har en hvilepuls, og personen begynder at arbejde, og den går opad. Så har vi steady state, hvor der er tilstrækkelig ilt til aerob forbrænding, og så begynder personen at restituere, og man skal betale sin iltgæld tilbage. Og vi kan også se, at testpersonens hvilepuls ikke kommer ned på det samme, som den var før. Og det kan godt, hvis personen var mere trænet, ville hvilepulsen ligge længere nede, og hele skemaet ville egentlig bare generelt ligge længere nede, og måske vil personen have det nemmere ved at få pulsen ned. I forhold til en utrænet person, hvor hvilepulsen vil ligge højere op, og skemaet også vil ligge højere op, og det tager lidt længere tid at få ens puls ned, og
Det kræver også flere hjerteslag at få blodet ud i kroppen. Så har vi nogle fejlkilder i vores forsøg. Og det kunne være for eksempel, at vi havde målt pulsen forkert på det forkerte tidspunkt, og det afhænger jo af, hvor præcist man har været i vores målinger, om vi har målt på de rigtige tidspunkter, og om vi har stillet cyklen korrekt på de korrekte kilopond i forhold til testpersonens højde og vægt. Ja.